Halløj og velkommen til den her sådan, video, hvor jeg i dag spiller sammen med Nufi. Og vi spiller bare noget duo. Vi skulle lige klare de nye af de der overtime challenges. Og når I ser det her, så er den sidste nok kommet ud. Men det er jo sådan her dame her, som... Altså... Det er ikke lidt doven, de bare bytter rundt på det og det. I forhold til det der før. Ja, I don't know. Nå, jeg har virkelig ondt i halsen. Det har jeg haft meget her på det sidste. Så, altså, videoen den sluttede måske sådan lidt ret, kan man godt sige. Men jeg kunne simpelthen ikke holde til, altså, det går ondt at sidde og snakke lige nu. Jeg er virkelig ondt i halsen. Så det stoppede sådan lidt. Ja, sådan er det. Men vi har faktisk klaret dem i dag, så det kan I få nogle clips af her. Men inden I får de clips, hovedkørende i en item shop, så er jeg så bare dejlig. Og så inden jeg er ved at dø af... min hals her. Det er uheldigt. Så må I da gerne lige subscribe og like videoen, hvis I ikke har gjort det. Det er sådan, jeg gerne vil runde 15.000 subs inden året om. Og det tror jeg også, der er muligt. Håber jeg. Det er i hvert fald mit mål. Førhen der var det 10. Det fik jeg hurtigt. Og nu er det så 15. Så gerne, hvis I ikke allerede har gjort det. Men nu skal jeg snakke mere, fordi det gør ondt. Ja, yes. Lad os komme til videoen. Jeg skal finde sådan en recording der i Greasy og i Moisty. Og jeg ved ikke, hvorhen de er. Så dem må vi sådan rundt og lede efter. Der er den fængslet. Er det ikke også det der Moisty? Nej. Tror du ikke? Det er det ikke. Nå nej. Ja, det er rigtigt. Okay, så. Ja, det er rigtigt. Jeg fik vel heller ikke den der name location til noget, vel? Nej, det er faktisk rigtigt. Jeg fik den nemlig. Jeg tjekker hotellet. En CD. Har sådan en diskette... Kassette, hvor den er. Det hedder. Men du var tæt på. Ja. Close enough. Det er det vigtigste. Det vigtigste er at være med. Ja. Det fik jeg vide, når jeg spillede fodbold i folkeskolen. Jeg var her dårlig, men jeg var med. Det er det vigtigste. Ja. Jeg var altid ham der... Nej, vi skal bruge en over midt. Okay, det er mig. Og bare løb med hinanden. Retard efter en bold. Der har fundet den, Nufi. Den er oppe på toppen af hotellet. Ja. Og der er en guldskar i en kiste ved siden af. Der er i hvert fald lander her. Nej, hvad? Jeg kører en glide. Han har ikke noget skjold. Han har ramt lidt hvid. Remind I find someone like you. Someone like you. Jeg kan ikke lange overhovedet. Okay. Jeg er rigtig god til de høje toner, som du kan høre. Det er du bedst. Det er højt. Men jeg synes, du skal spare på krafterne. Ja, det er måske en god idé. Jeg synes, du er så god, Kynde, men måske spare dem til en dag forbrug for dem. De der stiller op i X-Factor, som meget kan synge. Ja, gem det. Du lyder fantastisk. Det er så meget talent, ja. Det kan vi simpelthen ikke have. Ej, nogle gange er det også horribelt, altså, at deres forældre de sådan, fortæller, at, at de kan synge. Altså, hvad fanden har de gang i? Det er helt ikke. Lad nu være. Ja, det er bare synd. Ja. Jamen, de gør deres børn til grin. Det gør de. Det er højt, okay. Det er højt. Ej, der fik en trap her, men jeg er nok lige inde. Ikke så fast i træet. Nope. God tips. Okay, what? Hvorfor er det så dårligt? Jeg kan ikke køre en skid. Nope. Halløj? Er det bedre? Ja, har du sendt os til Hongkong eller sådan noget? Hongkong. Nice. Ja, det giver god mening. Og hvad var det andet? Vi var i Europa før. Sikkert, ja, skulle jeg sige. Det var sikkert Schweiz eller et eller andet. Okay, den er godt nok skæv, den der. Ja, det var ikke det bedste net, du har haft. Nej, men det var fordi, jeg prøvede at hoppe samtidig, så den blev lidt soft. Ja, nok ham den derovre. Nice. Yay. Der får han nok ikke op. Det er som 10. Han død ham derovre vest. Nice. Og de to derovre. Han har ramt 150, den ene. Grab him. Den ene har ramt 150. Ham det røde skin-ish. Han nok. Det er ikke en rød skin, det var en kagemand. Okay. Oh fuck. Hvor det der skræmme henne? Han er et eller andet sted. Hvor fanden er den anden? Jeg hører ham lidt rundt. Den her. Jeg har den her. Er du klar, Kynde? Ja. Nej, hvordan drød? Okay, hvordan døde han igen? Nice. Bum. Jeg prøvede lige at nå skubbe lidt. Det fungerede ikke. Jeg har tolket mig. Please, våben. Jeg får en pistol. Nu er det shotgun. Okay, super. Og en SMG. Okay, men han tabte alligevel. Det er fint. Jeg får en shotgun og en SMG. Jeg får en surprise pistol. You so bad. Super. Nej, hvad? Ja. Det er så heldigt, at jeg rammer misser 2 skud. Men hvordan fanden skader lige? 60 og... Han har 15 HP. Ej, det er heldigt. Stort taberøjeblik der, Kynde. Det er faktisk pretty unfortunate. Hvor tog de den der hen, Kynde? Var det oppe? Det er ikke lige sikkert på. Jeg bare hører nogen samle noget op. Ej, jeg tror lige, jeg kunne åbne den der dør. Det er faktisk det værste, når man ikke lige når at åbne den dør. Jeg er uden over ham der. Han er lige her! Han er lige her. Lige her mig. Nu snakker han til mig. 200 IQ. 200 IQ. Det er 100 IQ. Det er det. Jeg har lidt skud. De lå. Okay. Nej. Det er akavet. Jeg er stadig lå. Jeg har vent. Nice. Bing op, blå. Fisk. Åh, fuck. Jeg så forstår. 1 på mig. 30 med en blå pump. Super. Den ene har 70 HP. Jeg ved ikke hvor. Men jeg har så lidt HP selv. Ja. Det er jo lidt øjeblik, Kynde. Ja, det er det altså. Nå, men jeg fik stylen her nu. Så det er næsten det samme. Det er bare lige byttet rundt på farverne, men det er nyt. Wait, hvorfor er jeg blevet... Nå, godt, den ændrede ikke. Jeg er et no-skin nu. Super. Det her ligner en bøv. Nej, jeg ikke, nej! Er noget ikke ændret? De forhold Kynde. Lå. Jeg trykkede edit. What? Wow, Kynde din lille faker. What the heck? Okay, super. Nu har du en undskyldning for at være trash. Ja. Okay, alright. 171 i hovedet. Ej, det er ikke dårligt. Kan man godt. Havde han en shotgun noget mere? En nok. Nice. Han tønde fik mig. Jeg havde 2 HP. Der er et andet hold, der skal få afstand også. Det trash default. Jop. Bitch ass. Hvad fanden hedder hun der? Hedder hun der? Noget der. Der. Hej der. Hej, det er om med dig. Hvad så der? Må lige reboot nu. Åh. En af Rams, han er hvid. Der er lige kanten. Han stod AFK-vinden, så må han jo bevæge sig. Og du er easy snipe. Jeg kan også se, vend han rørte sig ikke. Så jeg vidste, hvis jeg bare ventede, så kunne jeg få så gratis snipe på ham. Og på respawn-vinden. Ja, okay. Der står en lama. Den vil jeg gerne have. Jeg tager lige et board op til lamaen. Det er en hæk. Han er skaldet ham der. Jeg kan ikke komme af. Jeg kunne ikke komme af. Han nok her med. Det var jeg kæde det der. Er du Gucci? Åh, nej! Jeg skulle sige nej nok. Hvad laver du? Jeg har prøvet at hoppe ned på hans rampe, men så brugte han en flint nok. Og så skød han jo ned på sin egen rampe, og så fjernede han den rampe. Altså, der er ikke andre, der har været om det. Ja. Okay, jeg forstår. Super. Ham der flintnokkede op i luften, ham du dræbte til sidst. Jeg dræbte ikke. Han byggede jo en rampe. Nå, så døde han af forløbet. Okay. Der var en af han. Ja, det var han. Han skød den rampe, han byggede op, og jeg var over ham, så prøvede jeg at hoppe ned på den rampe, men den skød han så med flintnokken, da jeg hoppede ned. Så der var ikke nogen rampe at lande på, fordi det gik i stykker. På den måde. Så jeg faldt hele vejen ned. kan godt være, jeg var fuld, men der var også nogen, der blev... Jeg løb hele over vest, dem der. Er det en zombie? Nej, what? Er jeg blevet trollet af en zombie? Var det det, du... Nej, men der er også nogen, der smuttede væk. Der er oppe i trækønne. Der er en lige her mig. Hop op. Han er low. Nice. Det var nok ham ude på stormen. Ja. Han snipede mig, super. Men du snipede også ham? Nope. Gjorde du ikke? Nej. Jeg er døde, ja. Det er selvfølgelig. Han flint. Okay. Han... Hvorfor? Men han vidste bare, at du lejede. Men hvorfor er det alle... Okay. Og så er det sket med dig. For... ja, nogenlunde. Ja. Okay, super. Der er en dernede, hvor vi var. Ah, jeg er lige nakket en her. Åh, fuck it. Okay. Okay, mit spil. Det er jeg glad med at skyde. Spændende. Han stoppede den. Spændende skyder. Jeg ramte en. Jeg prøver at launch. Ja. Den ene er skaldet rigtig meget. Der er de bare valgt at sætte en masse rush. Jeg ramte den ene. Nej, jeg ramte der. Meget lige højere. Okay. Ej, det er også uheldigt. Så vil jeg lige prøve at line dem op. Så begynder den fandme bare at skyde. Du havde også set det. Ej, det er lidt uheldigt. Okay. Jeg ramte 900. Han stod med hovedet med en flintmark. Hej. Kan du kravle ned her? Ja. Han er low. Han vidste ikke, jeg var der! Nej, jeg kan bare se, du så kigge på. Ej, lidt ægget. Okay, han havde 190, så nå, okay. Så ramte ham godt. Ja. Men det, jeg havde også ramt ham i hovedet af. Ja, true. Ej, det er lidt ægget. Hvor er han henne? Lige her ved mig. Åh, han er headshottet. Åh, han er lige ved mig. Okay. Han er død. Der er en, der er skaldet ud i luften. Ham der er. Jeg sætter rampen. Hvordan kan jeg sætte rampen, hvis jeg er død? Okay. Jeg vidste ikke, han var der. Nej, det var sgu heller ikke i stykker. Der er mange mennesker. Vi er nødt til at gøre, som jeg står på min pickaxe, Nufi. Lie? Nej. Do I have to lie to you? No, det andet. Beef? Ja, du skal være en bæver, det er nemlig. Du skal være en belieber. Det har jeg aldrig været. Kan jeg godt forstå. Godt gået. I det. Han blev ristet. Ja, det er måske lidt overkill med den der, men... Stå stille. Stå stille. De har set mig, jeg har set mig. Ja. Nice. Jeg stod bare og holdt skubbet på ham i sådan de 15 sekunder. Vente på, at han stod stille. Og du ramte faktisk den her gang, Kynde. Ja. Han er bare racer. Han er low. 1 HP. Nice. Ramte 26. Very nice. Det er ikke havde. Hvorfor er det, jeg ikke lige... What? Unlocked. Hvordan rammer jeg ham for lidt? Åh, det fik han der. Rammer sådan en gate. Oh, thank you. Oh, shit. Lag med ham, og så er den FG på afstand. Han er laseret. Han er død. Hvad fanden laser du ham med en... Jeg skallede ham ind, undskyld. That's what I meant. Jeg venter til, han står og kigger. Snipe ham. Dommer. Det var for at få sløben derovre. Åh. Brækker de her ikke anklerne? Prøv at se, når man croucher. Den brækkerste fod. Nå! Ja. Og de bliver bare ved med, og det er, sådan, det er kun den position, de står i. Ja, jeg ved det faktisk ikke. Sådan, dernede. Ui. Nice. Quick scope. Quick maths. Vi kan bare gå og join og se, hvis det er. Nok den ene. Ah, det er nok... Åh, det er mest trap. Er han døde? Ja. Jeg prøver den. Jeg kan sætte min trap. Jeg står lige lidt på afstand og irriterende. Ja. Der er en helt nede, nemlig. Han er ramt for lidt skørt her med. Han koner. Nej! Nej. Han okay. Er han skader ham her. Au. Nå, han har drikket skjold hernede. Nej. Du har ikke hoppet med. Nej, lad os så love ham der. Han flækkede mig fuldstændig om der. Bare lige få ham tilbage. Mark, du bare ikke sidde i den boks mere. Nej, det skal det også. Det var også kedeligt sidst. Han flækkede mig ham der. Og så begyndte han at kone mig alt muligt. Ah, det er lidt uheldigt. Jeg tror altså, jeg holder på den. For jeg kan godt mærke, jeg har ret ondt i halsen. Så skal vi med at snakke så meget. Det gør sgu lidt ondt. Ja. Så det må blive i morgen.